Hej, det er så mig Holm, Jakob Pind Andreas. Vi har så været ude og overvåge DM i Skills, og det har så fanget vores opmærksomhed. Vi er meget glade for, at vi kunne være der, vi synes at det var meget spændende. Alle de stande, vi har besøgt, er urmageren, autotekniker, konditor, bager, mejerist, en telefonsalgsmand og en glasmager. Jeg synes, den fedeste stand, som vi besøgte, det var konditoren. Det ser nemlig spændende ud, og alt det, de laver, der skal man også være meget præcis og dygtig, det er svært. Jeg hedder Marinus. Jeg er i gang med at læse til mejerist. Jeg arbejder oppe i Nordsjælland på et mejeri, der hedder Lyngård. Jeg laver for eksempel den mozzarella deroppe. Det kender man måske fra pizzaerne. Og så laver også forskellige yoghurter og kolsko og den slags. Det vi lærer på skolen, det handler meget om hvordan, teorien omkring, hvordan vi laver produkterne. Og så lærer vi også, hvordan man styrer store anlæg og produktionsanlæg, og hvordan man laver det i gamle dage med de gamle dages håndværk. Så det er nogle af de ting, vi lærer på skolen. Og så får vi også en masse gengivning og viden om, hvor man bruger produkterne, og hvor stor vores branche egentlig er. Vi sælger smør til Singapore, og vi sælger pulver til Mellemøsten og Kina. Så vi har et rigtig stort sted, eller et rigtig stort område, vi sælger produkter til. Ja.